Hej. Jeg vil her gennemgå et eksempel på, hvordan vi kan bestemme en side i en vilkårlig trekant ved hjælp af sinusrelationerne. Som vi ser her, har vi de to versioner af sinusrelationerne. Vi har den, hvor siderne står i tælleren, og den, hvor sinus til vinklen står i tælleren. Og når vi skal bestemme en side, så skal vi bruge den version, hvor sidelængden står i tælleren. Vi kan sagtens bruge den anden også. Det gør det bare lettere for os, hvis det er siderne, der står i tælleren. Vi kigger på det her eksempel, hvor vi har en trekant og kender vinkel A, der er 46 grader, vinkel C, der er 25 grader, og siden C, der er 7,5. Her der skal vi så bestemme siden A, det vil sige denne herovre. Vi lægger mærke til, at når vi kigger på sinusrelationerne, så optræder de ligesom i par, og vi har to lighedstegn, og vi skal kun bruge et. Så vi ser, at vi har den viden om C, vi kender både vinklen og sidelængden, så derfor skal vi have den del af formlen, hvor C indgår med. Samtidig så kender vi vinkel A og skal bestemme sidelængden A, så derfor er det også den del af A-formlen, eller af formlen med A'erne, vi skal have med. Så den formel, vi skal egentlig bruge, kommer til at se sådan her ud. A divideret med sinus til A. Trykker jeg lige 2 gange på mellemrumstasten, sådan så det kommer ned og ser pænt ud. Og C divideret med sinus til C. Ser det sådan ud. Så det er egentlig denne her formel, vi bruger i det her tilfælde. Hvis nu det var B, vi havde kendt i stedet for, så havde det været B'erne, vi havde skrevet her. Okay, så jeg kender ikke min side af. Jeg ved, at vinkel A er 46 grader. Jeg ved, at siden C er 7,5. Jeg ved, at vinkel C er 25 grader. Så det putter jeg simpelthen bare ind i min formel. Jeg skriver A divideret med sinus til 46. 2 mellemrum, så det bliver pænt. Og 7,5, fordi C var 7,5. Divideret med sinus til 25, fordi vinkel C er 25. 2 mellemrum. Nu er det jo WordMath, jeg bruger, så nu kan jeg simpelthen bare trykke Alt L, eller Option L, og så kommer det her frem, siger, at det vil gerne vil løse ligning. Jeg siger okay til at finde A, og så får jeg svaret. A er 12,77, hvis vi afrunder. Så det er simpelthen en løsning, og nu har jeg fundet mit svar. Hvis nu, at jeg gerne vil isolere uden WordMath, så kunne jeg tage udgangspunkt i det, jeg har skrevet her. Og isolere, det betyder at jeg skal have A til at stå alene. Og lige nu der bliver A divideret med sinus til 46. Så det skal jeg have fjernet. Det kan jeg gøre ved at gange med sinus til 46 på begge sider af lighedstegnet. Sætter det her ind, og så skal det være her. Sinus til 46 gange det her, og så gange sinus til 46. Sådan der. Yes. Når jeg har skrevet det her på venstre side, så går det ud med hinanden heroppe og nede i nævneren, og her der vil det bare stadig stå. Så siger jeg, jeg kopierer det lige over igen. Så her der kommer bare til at være A tilbage, og her der kommer til at stå sinus til 46. Sådan der. Og så kan jeg få WordMath til at regne det ud ved at sige Alt B eller Option B, og så får jeg så med det samme svar. Så det er 2 forskellige måder, man kan løse det på.